Han var mega sjov, eller hvad? Jeg ved ikke, om det er en kompliment, eller... Hallo? Er det dig, Christian? Juhu. Nå, kom ind. Forældre mere. Christina. Hej. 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 Det kan han lige så godt vinde sig. Er pigerne grine af ham, eller? Ja, vi ved ikke helt, om det er en kompliment eller ej. Men hold da op. Shit, man. For det er de to drenge, der i forhold til hende. Vi skal også sige ordentligt brød. Ja. Så jeg kigger lige ved den. Hvornår er det han er fra? 9.